from one of my many visits in June 2016 without the idea of making or recording an interview. But the idea came to me as we were sitting there talking, and I noticed that he was telling me things that, to the best of my knowledge, he had never put in writing. I didn't have a camera, I didn't have a microphone, so I just used my iPhone, and I set it up and I started recording because I wanted Gustav to tell me about rediscovering the Relaciones de Causas, coming up with a classification scheme that basically everybody's been using for the 45 years after that, how he came to hire Jaime Contreras, and how the two of them elaborated the statistics that has been the backbone of Inquisition research ever since. And Gustav was relaxed, smiling, happy, agreed readily to be recorded, and then as soon as I asked my first question about the Relaciones de Causas, he said, "No, I don't think we should start there." And Gustav is the only person that I know who's more stubborn than myself, so I immediately agreed to talk about whatever he wanted to talk about. So I understood at the outset that my idea of a relatively short but focused interview on the Relaciones de Causas would have to give way to something that was far longer and more wide-ranging. Unfortunately, this meant that we never got to talk as much about the Relaciones de Causas as I had hoped. We had to make a break after about 2 hours to make lunch, and then some familiar matter came up, which I no longer recall, which made it impossible for us to resume the recording on that same day. And then there were some other matters that had to be resolved, and then suddenly I was leaving. Nevertheless, I think this interview has some interest because it gives you a feeling of the man, how he talked, how he recalled his many adventures. And he does answer some questions about the development of Inquisition research, but also perhaps on the development of research on Spanish history in the 1970s, in that exciting period when the Franco regime was on its last legs and then eventually fell, and there was a possibility and even a need to completely revise the history of Spain. And Gustav was there in the middle of that, an insider and an outsider at the same time. So I hope you will enjoy this, and without further ado, here is my 5-year-old interview with Gustav Henningsen. Gustav, kan du snakke om oppdagelsen av Relaciones de Causas? Eller moderne gjenoppdagelsen av Relaciones de Causas? Nej, der synes jeg ikke, vi skal begynde. Okay. Vi skal begynde, hvordan jeg egentlig fandt... Det er jo en lang historie fortalt, hvordan jeg kom frem til min disputats. Det var okay. Da, ja. Så starter vi med det. Jamen, du skal stille spørgsmål. Nej, jeg vil, at du skal fortælle. Nå, jeg vil. Kan den køre den nu? Ja, den kører. Hey dog. Nå, jeg vil begynde med at fortælle om, hvordan jeg fandt frem til mit emne for disputatsen. For det var med mange omveje. Jeg tror aldrig, jeg har fået lov til at lave sådan et projekt i dag med de forskningsråd, vi har, og krav om en beskrivelse af alt indtil mindste detalje. Men dengang havde vi altså noget friere hænder. Jeg var ansat på Dansk Folkemindesamling, var lige blevet magister, det var i 1962. Så havde jeg min militærtjeneste i 63, og så havde jeg, men på det tidspunkt havde jeg allerede fået en interesse for hekse. Og det var rent tilfældigt. Det var ført via Norge første gang. Fordi min første kærlighed, det var de danske folkeviser. Og det skrev jeg en speciale afhandling om, der handlede om, hvordan man kunne studere ændringerne, når Wedel og Syvs hundredvise bog blev brugt af folk over i Jylland helt op til
til 1800-tallet. Så kunne man sammenligne de originale med dem, som de sang deroppe. Og det viste sig, at de kun sang de ballader, som havde været med på flyvebladet. De havde ikke haft undervisebogen i hånden, når de sang. Nå, men så blev jeg interesseret i skrøner. Og det skete ved, at jeg læste en amerikansk forsker, der udtalte, at tall tales, som det hedder på engelsk, det var en speciel amerikansk genre, så bortset fra Münchhausen, så havde man ikke sådan noget andre steder. Og det var ved Gud en stor løgn, for vi havde Dansk Folkeindsamlingsarkiv fuldt af skipperhistorier. Og så skrev jeg en artikel om det i Sømændenes Blad. Og så fik jeg en masse svar, men jeg fik også et svar fra Norge, fra en skibslakfabrik, der hed Jotun, som havde lige lavet en konkurrence om, hvem der kunne skrive den bedste skrøne. Og det sendte de her gamle søulke ind, og de havde rigtig manet pennen op af blækhuset. Og så skrev de fuldstændig, som de snakkede. Der var en rædselsfuld ortografi med nogle vidunderlige historier. Og så tilbød Jotun, at jeg kunne få hele materialet ned til København. Og det fik jeg. Og så sad jeg der med min nye kærlighed, de der lodrette historier, skrøner, og så skrev jeg en ting. Den kom ud første gang i et norsk tidsskrift, og de kaldte det Kunsten at lyve lodret. Og 2 år efter var den oversat til amerikansk, altså til engelsk, til et engelsk, altså til et amerikansk tidsskrift. Og så kom der en artikel til, der hed Det store skib og den store gård. Og det var et skib, der var så langt, så det var en dag om at komme forbi Kronborg. Men så var jeg nede på, og jeg er jo nu ansat på Dansk Folkeindsamling, og der havde jeg utrolig frie hænder til at gøre, hvad jeg ville. Og så ville jeg ned til Marstal og samle selv ind med båndoptager, og jeg havde en meget fin majhak med. Og jeg fik fat på de her gamle søulke og deres slægtninge. Og så en dag, så sad jeg med 2 midaldrende døtre af en kaptajn, og den ene havde en tobaksforretning, og den anden, hun var husmorløser. Og så kom vi ind på Sømandstro, og så siger den ene af søstrene der, hun siger, vi havde forresten en heks, der boede heroppe i gaden. Og jeg var lige faldet ned af stolen, da jeg hørte det. Men det viste sig at være rigtigt. Ikke at de havde en heks, men de havde altså en heksetroende sekt i Marstal, der levede i bedste velgående. Og det blev så meget optaget. Og så interviewede jeg, sådan gik fra den ene heksetroende meddeler til den anden. Og så fik jeg undervejs at vide, at jeg skulle ikke komme til dem, hvis jeg havde været hos en heks. For så kunne jeg bære det onde med mig. Så det holdt jeg mig fra indtil til sidst, hvor jeg vågede mig ind til en ældre herre. Jeg kan ikke huske, at han håndværker var han. Og så kom jeg sådan forsigtigt ind på, at jeg havde hørt så meget om. Jeg var meget interesseret i at høre noget om hans familie, for de havde fortalt mig nogle historier, som jeg ikke troede på, men det kunne være interessant at høre, hvad han havde at sige til dem. Så sagde han, hvem har fortalt dem det? Og vi var klar over, at det samme var det, hvad det drejede sig om heks, og så sagde jeg, at ja, det kan jeg altså, det kan jeg ikke røbe. Ja, så er det ud, og han var altså så galt i hovedet, så han lige ved at slå mig. Men jeg fortsatte med den her undersøgelse, og det blev til et speciale, som ikke kunne trykkes, for det var altså så tophemmeligt af alt det, de havde betroet mig. Det var nærmest som en skriftestol, jeg havde rykket rundt der i Marstal. Men der kom dog en enkelt artikel af en meget kendt journalist, som kaldte den heksenes katekismus, og den har jeg så brugt senere til en artikel, men det er en anden ting.
han kom på Berlinger det var i Politikken, og bag på Politikken, der var der en karikatur af en meget kendt dansk karikaturtegner, og der så man sådan et Sankt Hans-bål, og det var selvfølgelig lige ved Sankt Hans, det hans interview var, og der så man sådan nogle landsbyfolk, som stod omkring det her bål, og så siger den ene, ja, det ligner da fru Madsen. Og så siger han, ja, det er nogen, der ligner med fru Madsen. Og det er altså, så står den derunder, at et dansk undersøgelse viser nu, at heksetroen er det bedste liv i Danmark. Og så skal vi sådan tænke lidt? Ja, kan du fortsætte? Nå, okay. Så så var jeg jo altså i den, så efter det der, så kom jo en kedelig tid, hvor jeg skulle aftjene min værnepligt, og da jeg kom ud for det, så fik jeg et tilbud om at undervise på universitetet. Det var min professor, der skulle have orlov, så fik jeg hans timer, jeg kunne lave, hvad jeg ville. Så lavede jeg et kursus, et komparativt kursus om heksetro i hele verden. Og der fik jeg jo selv læst en masse spændende ting op. Og så der var vi fremme ved 64, så har jeg altså fået en idé om, at jeg ville prøve at bygge ud fra den her jeg ville bygge ud fra det der masterundersøgelse, som ikke kunne publiceres, men jeg kunne skrive om bruge den som grundlag for en komparativ undersøgelse. Jeg tænkte, jeg ville lave en komparativ studie af heksetro i 3 nutidige europæiske samfund. Og den ene skulle være Danmark, det havde jeg allerede. Den anden skulle være Spanien, gerne det baskiske område. Og den tredje skulle være Irland. Hvorfor Irland? Jo, for nu havde jeg jo et protestantisk og et katolsk område med hekseforfølgelse og heksetro og alt det der. Så skulle vi have Irland, hvor der aldrig havde været heksejagt. Det var der en gæsteprofessor, eller en gæsteforelæser, som lige havde fortalt om, og det var jeg meget optaget af. Men jeg startede med at lave en prøveundersøgelse, ved jeg brugte min sommerferie, noget som min sommerferie til at rejse rundt i. Jeg først opsøgte jeg den spanske autoritet, Julio Carabaroja, som jeg havde hilst på en tidligere lejlighed, og han sagde, at det var ikke nogen god idé med at lave feltarbejde i Baskerlandet, for det var allerede gjort så meget, og der var også problemet med baskisk. Han ville anbefale mig Galicia, og så blev det til Galicia, og så tog jeg en rejse med en kæmpe stor ældre båndoptager, hvor jeg kom rundt og havnede. Jeg var over ved en meget kendt valfartskirke i noget, der hedder El Corpino, den lille krop er det egentlig. Og det var meget valfart, fordi der var et relikvie der, som brugtes til at lægge ovenpå besatte. De knættede foran alteret, og så kom præsten og lagde relikviet, og det havde nogle fantastiske virkninger. Folk begyndte at kaste op, som de kastede det onde op. Og jeg snakkede med præsten der, og han forklarede, at han troede ikke på det, men han havde sådan en psykologisk synsvinkel på det. Og så fortalte han, at han havde prøvet at afskaffe det, men det medførte, at næste dag han havde sagt, nu måtte det der høre op, så var kirken fuld af rådne æg og æbler, jeg ved ikke hvad, så det måtte han opgive. Og derovre i Corpini, der kom jeg at snakke med en bager, som han var fra byen Ordene, som ligger nogle mil nord for Santiago. Og han inviterede mig til at komme og besøge ham. Og det gjorde jeg. Og så blev han meget
det var ikke ubehageligt. Det havde han aldrig regnet med. Men hans søn, der var skolelærer, han forklarede, at han skulle ikke være bange. Jeg kom sikkert med gode hensigter. Og så fik jeg indgang til, og vi var til forskellige, de andre bagerkonen og mig, vi gik helt ud til deres familie, ude i et sogn, der hedder Ardemil, og det var så primitivt, der var overhovedet ikke landvej, der var kun jordvej. Og de der jordveje, de var sådan, så om vinteren, de springer lidt i det, om vinteren, så blev de nærmest til floder, og så gik man indenfor på markerne. Og den familie, dem havde jeg meget glæde af under mig. Jeg skal lige springe tilbage. Nu er jeg stadigvæk på det der prøveoptagelser, og jeg rejste så videre med min båndoptager helt over til Vera de Vidasoa oppe i Baskerlandet, og der var jeg inviteret hos Caro Baroja, og han hørte nogle af mine optagelser. Og så havde jeg en særlig mission. Jeg ville have ham med ud og snakke med en meddeler, som i hans bog El Mundo de las Brujas, altså heksenes verden, der fortalte han om en heksesabbat, en aquelarre, som det hedder på baskisk, som havde været afholdt i en afsides gård oppe i Pyrenæerne. Og der havde det har altså været en heksesabbat, og som denne her læge havde hørt om. Og så sagde jeg, den læge vil jeg gerne snakke om, fordi ifølge alt muligt anden forskning rundt omkring, så har man aldrig holdt heksesabbater i virkeligheden. Det er en ren skrøne. Og det sagde jeg ikke til ham, men jeg sagde, at vi må have snakket med den. Nå, men så tog Caro Baroja med mig til San Sebastian, og vi fik den her meddeler og lokaliseret, og fik et snak med ham. Og så sagde han, ja, han mente, det var en indiano. Det betyder en, der vendte tilbage fra den nye verden, altså fra Sydamerika. Og den her indiano, han havde altså fået lavet sådan en voodoo-session på den der gård. Det var den sabbat. Nå, jamen, det var jeg jo meget glad for. Og jeg tror, at Caro var lidt overrasket over, at den ikke kunne holde vand, den der historie. Men vi fortsatte med at have et hyggeligt forhold, og han fulgte min forskning, som så kom til at begynde i Galicia. Så ville jeg lave en undersøgelse af den nu levende heksetro i Galicia. Det var ikke så nemt som i Marstal, fordi de var sådan meget mistroisk indrettet, de her gallegoer. Og takket ved den her familie, som jeg blev gode venner med, bagerens familie ude på landet der, så fik jeg sådan adgang, men det var i begyndelsen svært. Også fordi de troede så meget på det, at jeg gik med briller, og det kunne jo være, fordi jeg havde under øjnene, jeg havde briller. Det var der nogen, der sagde, at når det, der havde briller, det er fordi åndene, de var for farlige til at kigge uden briller. Nå, men det fandt jo efterhånden, så var de klar over, og jeg snakkede selv med dem om det, for jeg kan huske en bonde, som jeg snakkede med, og sagde, jamen altså, jeg har jo briller, og jeg går forbi køerne uden at sige San Antonio, det skal man altid sige, for at der er held og lykke med køerne, og det glemmer jeg også nogle gange at sige. Og så fik vi sådan en fin diskussion, fordi han sagde, jamen, det er jo jeg har jo heller ikke nogen kører, ikke interesseret. Og så spurgte jeg, det kunne måske være, at jeg kunne få problemer, hvis jeg misundede nogle andre deres store, flotte bil. Ja, det var der, den bare hen af. Men i hvert fald så fik jeg sådan efterhånden, efter jeg havde været flere måneder i det her primitive samfund, så fik jeg sådan efterhånden opstøvet, hvem der var hekse. Men det var ikke noget, man kunne sådan snakke åbenlyst om. Det var absolut noget, man måtte bevæge sig forsigtigt i. Og efterhånden, så får køren gør en lang. Jo, jeg skal lige fortælle, der var to ting, som der var en dag, hvor der var gudstjeneste, og præsten han begyndte og det var efter, jeg havde været der et års tid og arbejdet og kendte og havde fortroligt med folk. Så holdt
den der præst en prædiken om folk, der kom udefra og talte og lavede grimme historier og reportager om folk der. Og så gør jeg dybt ulykkelig og kom ud og sagde, nu har jeg mistet det hele. Og så kom nogle af de gamle bønder eller vendirer meddeler her, så kom også på skulderen og slog. Det skal du ikke tage dig. Han er ny, du kender dig meget bedre, han er jo ny her, så det skal du ikke tage dig af. Og der et andet eksempel, som også var meget, meget morsomt, det var, at en klog kone, hun havde udtaget til nogle af dem, jeg kendte. Det fortalte de til mig, at jeg skulle aldrig komme til at få noget ud af hende. Så lavede jeg sådan en høflighedsvisit på hende, og så tog jeg et billede af hendes lille barnbarn, yndig lille pige, og efter nogle dage, så fik jeg fremkaldt det og kom med fotografiet. Og så er der ikke grænser for, hvor meget hun ville gøre for mig. Hun ville hun demonstrerede, for øvrigt var hun fantastisk god til at demonstrere de forskellige magiske kurer. Der var en, der på en måde var meget som beslægtet med det, vi kender fra Danmark, med at trække folk gennem huletræer, altså hul i træer. Men nu brugte man bare at tage hende ind under en stol eller en anden form. Ind under en bænk. En stol kan man ikke komme ind under, men under en bænk. Altså. Og så sagde den ene, jeg giver dig et forhekset barn, og den anden sagde, jeg modtager det sundt og rask, og det kørte de så rundt med. Det var bare en af de mange ritter, hun lavede, og jeg fik det alt sammen, og også med de ord, hun skulle sige, og så videre. Men der var en ting, jeg ikke fik ud af hovedet på hende, det var, at det der, jeg gjorde med hende, det gjorde jeg for at kunne nedsætte mig selv som klog mand. Når midt i denne her, hvor jeg virkelig gik rundt i et Evald Tang Kristensens landskab, eller et levende frilandsmuseum, der blev jeg efterhånden i tvivl om det var en god idé at gå videre med andre, i hvert fald skulle til Irland og lære irsk og sådan noget. Så tænkte jeg, i mellemtiden var jeg blevet opmærksom på, at man havde haft inkvisitionen i hele Galicia, og der fandtes et arkiv nede i Madrid. Og så tog jeg derned i Archivo Histórico Nacional og begyndte at læse. Og det er der, jeg første gang støder på Relaciones de Causas, fordi arkivet, inkvisitionens arkiv i tribunalet, det var til indegjort. Jeg tror ikke ovenikøbet, det var inkvisitorerne selv, der brændte det, fordi der var alt for mange hemmelige ting, og inkvisitionen kørte på, at et hemmelighedsprincip hvor alle processerne, det var ligesom skriftemål, og man måtte sværge, når man blev løsladt, så måtte man sværge aldrig at fortælle noget om det. Så det brændte inkvisitorerne selv. Og resten, det brændte i første omgang. Jeg kan ikke om det var før eller efter det blev åbnet igen, men i første omgang tror jeg, det blev plyndret, og så brugte folk processerne, som var ganske udmærket papir til at pakke fisk og kød ind på markedet i mange måneder derefter. Men det man havde i Madrid, det var inkvisitionens øverste råds arkiv. Det var dem, der havde en meget central styring af de 21 tribunaler ud over hele det spanske imperium. Og inkvisitorerne, de skulle hver år sende en rapport med resumé af alle de sager, de havde afsluttet. Og det kaldte man Relaciones de Causas. Og dem begyndte jeg så at skrive af i hånden, altså på maskinen. Ja, jeg gik så ombord i den her samling. Det var der lå en kapsel med en kronologisk serie med Relaciones de Causas fra inkvisitionen i Galicia, og det var en meget stor oplevelse at se, hvor meget inkvisitorerne de har arbejdet næsten som antropologer, og jeg opdagede, at jeg fik indtil
trylleformler, der var nedfældet på gallego, deres altså eget sprog. Og den der samling af Relaciones de Causa fra Galicia, den vender jeg tilbage til. For mens jeg arbejdede der i Archivo Histórico Nacional, hvor de havde hele Inkvisitionsrådets arkiv, så blev jeg opmærksom på, at her kunne man måske finde inkvisitoren Alonso de Salazar Frias papirer. For dem havde jeg læst om i en bog for mange år siden, af Geoffrey Parender, hvor han skriver 2 sider om den her fantastiske undersøgelse, som Salazar Frias lavede, og om hvordan det blev enden på de spanske hekseforfølgelser, fordi der kom en ny instruks, som gjorde det umuligt at få nogen dømt. Men jeg begyndte at spørge efter, hvor Salazars papirer var, og det var der altså ikke nogen, der vidste. Så gik jeg til Julio Caro Baroja, og han tog en seddel frem, så skrev han nogle henvisninger til Henry Charles Lee, for den her amerikanske historiker havde et århundrede tidligere, nej, det var 50 år tidligere, havde han skrevet et helt fantastisk grundlæggende værk om den spanske inkvisition, og lige han sad i Amerika og satte aldrig foden i spanske arkiver, men han var meget velhavende og havde en skare af hjælpere, som gennemgik alt, hvad han sendte ham, alt, hvad han havde brug for i afskrift. Men det foregik, mens man endnu havde Inkvisitionsrådets arkiv i Simancas, det spanske rigsarkiv. Og i begyndelsen af, eller lige før 1. verdenskrig, der fandt man på at flytte Inkvisitionens arkiv til Madrid, hvor man i forvejen havde bevaret hele det arkivet fra tribunalet i Toledo. Og så fik man også et halvt arkiv fra Valencia. Hvor var den anden halvdel? Jo, det var man fandt det i en en raketmands et sted, hvor de fabrikerede raketter til de der Fallas i Valencia. Der havde han så brugt løse af Inkvisitionens papirer, som var så gode til mange ting. Og det fik. Og så synes man, at nu skulle man have det, de havde oppe i Simancas, og så flyttede de det. Og så i den forbindelse, der blev hele arkivet nummereret om, sådan så nu kunne man slet ikke bruge, uden stort besvær, kunne man ikke finde noget at bruge Lees henvisninger. Men jeg havde så god tid i arkivet der. Jeg havde jo 3 år fra Forskningsrådet til mine undersøgelser. Så jeg begyndte at lave nogle systematiske studier af, hvordan Lee han arbejdede, og så fandt jeg en skønne dag. Det var 1967, der fandt jeg en kapsel, som jeg ikke havde haft at være opmærksom på før. Men det var sådan en dag jeg tror det var i december 67, der sidder jeg pludselig med en kæmpe stor kapsel, hvor der ikke bare er Salazars rapporter til generalinquisitoren, men også en fantastisk forhørsprotokol fra hans 9 måneders visitatsrejse i det baskiske område, og det var ovenikøbet et helt fantastisk bind, fordi det var det med 81 hekse, der først havde bekendt deres deltagelse i heksesabbat, og siden, efter at Salazar havde insisteret på, det skulle de have lov til, ellers var det forbudt hos inkvisitioner at lave tilbagekaldelser. De havde tilbagekaldt alle deres bekendelser, og med forklaring på, hvordan de var tvunget til at give dem. Og det her bind, altså med de her revokante, som det hed, det var helt fantastisk, men det allermest fantastiske var Salazars rapporter. Han havde i alt, jeg tror det er 7 eller 8 eller 9 rapporter, og en af dem er helt fantastisk, for det er en beskrivelse af alt, hvad heksene har bekendt,
Den er bygget op som en tekst, og så fodnoter, og de henviser så til de originale forhørsprotokoller. De 9 bind, til sammen noget med 8.000 sider. Og der havde jeg altså nu over 1.000 sider, som jeg kunne se, hvordan han arbejdede. Og de her rapporter, dem havde man heller ikke haft rigtig kendskab til. Lige havde nogle af hans kopister havde sendt noget, men han kendte ikke det hele. Nu sad jeg med det der. Og så det var jo 3. gang, jeg ville lave om på mine planer. Og så skrev jeg til min gamle mentor, professor Hammerik i København, som ellers havde været så glad for, at jeg ville tage over til Irland, for han var meget optaget af Irland selv, men man kunne godt se, at det var en god idé at kaste sig ud over det der med Salazar. Så begyndte jeg at arbejde med en udgave af Salazars papirer på engelsk og spansk. Og der havde jeg antropologen Carmelo de Lissons kone, som var englænder, til at oversætte til engelsk. Og vi arbejdede med det der, og vi kom faktisk meget langt med det. Og der er 2 ting at sige om den ting. Det ene er, at der kun var et års, 8 måneder eller sådan lidt tilbage af der var jeg nu på et nyt 3-årsstipendium. Og det kan jeg ganske hoppe tilbage og sige, der havde jeg hjælp af min kone og min svoger, som var jurastuderende, og de sad begge 2 og hjalp mig med at lave og gennemgå korrespondancen mellem tribunalet i Logroño og Inkvisitionsrådet, fordi min opdagelse, det var altså, at man skulle, for at gøre det ordentligt, så skulle man faktisk både arbejde med processer og med korrespondancen, og så kunne man finde en hel del også ved at kigge i registranten til arkivet i Simancas, som var lavet på grundlag af de oprindelige papirer, der kom op fra Madrid efter inkvisitionens afskaffelse. Der sad jeg med alt det der, men det, som jeg havde mest travlt med, det var at få den her det her tekst, det her bilag til min disputat færdigt. Og så tænkte jeg, at jeg ville sådan skrive en kort indledning til, altså jeg skrev sådan en indledning til den der tekstudgave, og da jeg var kommet til kapitel 7, der har jeg i mellemtiden fået psykologen Frans From som mentor, og han var meget begejstret. Ved han sendte mine kapitler efter, som de blev færdige, så sendte han dem til sociologen Goldsmith, og vist også til en anden en. De sad der og læste med hjemme i Danmark. Men da jeg var kommet til kapitel 7, så skrev Frans From, tror du ikke, at det er disputat, som du er ved at skrive? Og så tænkte jeg mig om at sige, jamen det tror jeg også, at det er rigtigt. Og så begyndte jeg, så blev det der, udgiven af Salazars papir, det blev lagt lidt på hylden, for nu skulle jeg også se at blive færdig. Og så blev resultatet også af de sidste 12 kapitler af min disputat, de blev meget mere lært og meget mere meget længere fodnoter og sådan noget, men det blev altså til et manuskript, der var nogenlunde færdig, inden det var helt færdigt, mit stipendium var helt færdigt. Og så var det, at jeg tænkte, nu er jeg så langt, så jeg kan vende tilbage til Las Relaciones de Causas. Og så skrev jeg en ansøgning, at nu var mine 3 år snart ved at løbe ud, men jeg vil altså bede om en forlængelse på 1 år, fordi jeg har altså fundet det der helt fantastiske, som jeg kaldte for Inkvisitionens databank, for det var det jo. Og så fik jeg 8 måneder, og så gik jeg ud og annoncerede jo hos mine venner, hvem der kunne være interesseret i at få sådan et job i 8 måneder. Og der kom to, og den ene, det var 2 historiestuderende, og den ene, det var
jeg ikke huske, hvad han hed, men den anden, det var Jaime Contreras, og han blev kontrakteret, og han var utrolig, vi arbejdede vældig, vældig godt sammen. Og der i forbindelse med arbejdet med inkvisitionen i Galicia, der havde jeg altså fået en meget god fornemmelse af, hvordan inkvisitorerne opererede, hvordan deres, jeg kunne faktisk, og det var også med erfaring fra Dansk Folkemindesamling med registre og sådan noget, jeg kunne koge det ned til, at der var, altså inkvisitorerne, de organiserede de der rapporter, hvis der var jøder, så kom de, judaizantes eller moriscos, det vil sige folk, som var blevet kristne, men var i smug fortsat med deres gamle religion, eller protestanter, de kom sådan i grupper efter de der typer, og det gjorde, at jeg fik lavet strikket sådan en forenklet liste over inkvisitionens sagtyper på ni grupper. Judaizantes, moriscos, lutheran, protestanter, som jeg kalder lutheraner, fordi der er alle kalvinister og så videre. Ikke noget med for mange detaljer i sådan en registrering. Det skulle være nogle store, rummelige grupper, og så gik vi videre med Alumbrado. Det var en særlig mystiker 6. Og så kom en gruppe, der hed Propositiones Hereticas, altså kætterske bemærkninger og blasfemi, og derefter bigamister og en, hvad var det, det var, ja, den var meget morsom. Den hed Confessores Solicitantes, og det var skriftefædre, som ikke kunne holde fingrene for sig selv, når de fik en yndig unge eller en yvig dame hen til skriftestolen, og der er nogle utroligt detaljerede beskrivelser af, hvad der så var sket. Og det udmærker sig med, at disse præster, som levede i cølibat og så videre, var inkvisitorer, de var fuldstændig sådan kliniske i den måde, de skrev ned om det og forhørte om det og så videre. Når det var dem, så var der, nu den har jeg glemt, at der var en, der hed en gruppe, som jeg kaldte forbrydelser imod den hellige inkvisition, contra el santo officio. Og det var alt lige fra, at de havde ikke holdt der løfte om at holde kæft med alt, hvad der var foregået, mens de var fængslet. De havde ikke havde fået en landsforvisning for så lang tid, men havde brudt den og var kommet tilbage. De havde sagt et eller andet ufordelagtigt om, der var en sag fra Galicia, kan jeg huske. Der var en mand, han fik proces for, da inkvisitionen var på visitat, så sagde han til dem, da de satte der ved kirke, der var den foregående søndag til kirke, så siger han nu, på næste søndag, så kommer der nogen som vil have os til at snakke om der er nogle kætter og nogen. De vil se alle de her ting, vil de have fortalt til inkvisitionen. Og jeg siger bare, at her skal vi holde mund alle sammen. Hvis der er nogen, der siger noget, så er vi alle sammen rykket. Og han blev trukket igennem en lang proces, men slap med en advarsel eller sådan noget. Men sådan var det bare. Det var mod contra el santo officio. Og så var der til gengæld den, som jeg var mest interesseret, den hed superstitiosos, altså overtroiske. Og det var lige fra kloge koner og hekse til nekromantikere og andre lærte magikere. Alle sammen i en. Og så kom den aller sidste, den hed Vajer. Og der havde jeg faktisk, gik det op for mig, da vi kom i gang, Jaime Contreras og jeg, at der var en slags typer, som det var sager vedrørende homoseksualitet eller bestialitet, altså omgang med dyr. Og begge dele var sådan så, at der var en 50% af det der vejergruppen, der handlede om det. Og det hang sammen med, at jeg havde strikket mit redskab sammen på grundlag af
et tribunal under, altså under Castiliens sekretariat. Men de tribunaler, der hørte under Aragoniens tribunal, for sådan kaldte man den, de havde også bestialitet og homoseksualitet, og det var ikke få, de havde der, og der var folk, der blev brændt for det også. Og det kunne vi ikke lave om på, for vi havde allerede lavet flere tribunaler der, men det gør heller ikke noget. Det kørte, som den var, og det vigtigste var, at vi nu 40 år efter stadigvæk kan bruge de der, og jeg er glad for at have en vejegruppe, så vi skal oprette nye typer. For det foregår i den gruppe, det er, at der skriver man lige bagved, ja, det allervigtigste, jeg har skrevet, det var, at inkvisitorerne selv havde i næsten alle tilfælde nummereret sagerne, som det første, andet, tredje og så videre. Og så kan vi bare skrive, altså det hele kunne registreres på et kortbånd, og skrev under J for Ruday Santos, så skriver vi 1 og 7 og 5, 15, og så kom måske 2 og 3. Det kunne så være vedrørende homoseksualitet, for nu at lave den nemt eksempel. Så blev det skrevet nummer 2 og 3 homoseksualitet, eller hvad det så var. Det kunne vi så specificere ned i vejegruppen. Så det var jo godt med sådan en brokkasse. Ja, så fik vi jo de der 8 måneder mere i Madrid. Og jeg kan godt sige, at de der 8 måneder, altså den tid, vi var i Madrid, det var både for min kone og det var bestias, for det var noget med, at jeg stod op om morgenen, og så tog jeg ind til ind i centrum, der gik jeg ind og sad på en bar inde ved Madrids rådhus, og der var åbnet tidligere om morgenen, og så skulle jeg skrive notater om, hvad jeg ville lave det artikel, det kapitel, jeg skulle arbejde på. Så kom jeg hjem, og så kunne jeg nogle gange, andre gange gik jeg en lang tur ud over markerne i nogle byggegrunde, som vi boede i forbindelse med, og der sådan forestillede jeg mig, hvordan jeg skulle altid have mine ting skrevet ordentligt af, og så kunne jeg begynde at forestille mig, hvordan det var simpelthen en indre film. Og det var det, der var grundlaget for mit skriveri den dag. Og så på den måde, så blev jeg faktisk færdig med min disputats-teksten. Jeg manglede noterne, og dem tog jeg så fat på, da jeg kom hjem fra og de blev meget vidtløftige, og de fylder næsten mere end teksten i bogen, men det var vigtigt at få det på den rigtige måde. Men så i mellemtiden, så havde jeg kommet til at prøve, hvad det vil sige at have være ved et amerikansk universitetsforlag. Men der skal jeg lige springe tilbage og sige, da jeg besøgte Caravaroja oppe i Baskerlandet, der var der en baskisk, en amerikaner, der var på besøg, eller lige kom forbi, og han hørte om mit projekt, og så sagde han, at hvis jeg engang havde brug for et forlag, så skulle jeg skrive til ham. Og det gjorde jeg så, og så blev de interesseret i at udgive mine Salazar, min disputats, og så kom jeg i hænderne på, det hedder en copy editor, og det er noget meget specielt, men hvor de vender af et hele manuskriptet og retter stil i det, og siger, at på den side, der skriver du sådan, men på 70 sider længere, der står der noget andet, så skulle det. Men jeg er meget langsom, og det endte med, at udgiveren, han kom rejsende helt til København og siger, nu må vi også se at blive færdig. Og så blev jeg også færdig, sådan så at disputationen kom ud under titlen The Witch's Advocate, Basque Witchcraft in the Spanish Inquisition. Den kom ud i 1980. Og efter danske regler, så kan man ikke forsvare en disputats, før den foreligger trykt. Så jeg forsvarede den
i 81. Og den der copy editing, det medførte, altså for det første skal jeg nævne, hvorfor den kom den ud i Nevada University Press. Jo, det var fordi, at i Nevada, der bruger der en forfærdelig masse basker, og de lavede et oplag på, helt utroligt oplag for en disputats på 5.000 eksemplarer, og den gik som brød, den larm brød, og jeg tror, at på nylig, der var en, der gjorde op ja, det var før et festskrift, som de lavede til mig hernede, og han sagde, at det var helt utroligt, der var noget, han havde talt sig frem til, at havde fået 80 anmeldelser, og en af de første, det var den amerikanske forsker Munter, som skrev, han skrev noget pænt om disputationen, men han sagde, at han har noget helt meget vigtigere i baghånden, og det er, at han havde læst i Boletín de la Real Academia de la Historia, altså her i Madrid, det spanske historiske akademis bibliotek, der havde jeg skrevet en lille artikel om El Banco de Datos del Santo Oficio, altså Inkvisitionens databank, og den synes han var meget mere spændende end min disputat, så det var den jo også på en måde, fordi der var arbejde til mange år endnu. På det tidspunkt havde Reimer og jeg i fællesskab registreret og analyseret 27.000 sager, og så fik jeg ideen til, at jeg skulle lave et symposium, et internationalt symposium i 500 år for den spanske inkvisitions oprettelse. Altså det blev i 1978 blev det afholdt. Det blev afholdt på Skjoldenæsholm, fordi jeg gerne ville have dem væk fra byen, hvor de rendte. Og jeg havde på det tidspunkt et fantastisk netværk, for jeg sad jo der i de mange år i Madrids, Archivo Histórico Nacional, hvor jeg mødte alle dem, der var interesseret i inkvisitionen, var der. Dem mødtes jeg og drak kaffe med. Jeg fik et fantastisk netværk, og jeg fik også nogle oplevelser. Jeg fik en meget interessant oplevelse med den engelske historiker J.H. Elliot, som jeg førte underholdt om mit projekt med relationer til Kautsas. Det synes han lød meget. Men samtidig var jeg i gang med at forske lave noget udforskning af arkivets historie. Og der havde jeg fundet en gammel registrant, lavet af inkvisitionen selv i 1700-tallet. Og der var jeg faktisk i stand til at identificere en masse af henvisningerne. Jeg kunne der slå fast, at i modsætning til, hvad mange havde troet, så havde vi faktisk bevaret Inkvisitionsrådets arkiv komplet. Og så en dag, så kom Elliot til mig og sagde, at han kunne ikke forstå, for han var ved at skrive om den her Valiente. Kan du huske, hvad han hedder? Tomasi Valiente. Nej, det var hvad hed Philip den 3. favorit? Som Olivares. Mm-hmm. Han kunne ikke finde processen mod Olivares. Og så sagde jeg, det kan jeg ikke tro, for den har jeg registreret her i den gamle registrant. Og så jeg kom op med Elliot, og så det var sektionschefen, som meget, han følte sig rigtig, rigtig dårligt tilpas, for han kom med en seddel, som han havde fjernet fra kartoteket, fordi han var ved at skrive noget selv om det der. Og så måtte han jo frem med den. Men det var sådan virkelig en oplevelse, synes jeg nok, at man fjerner, man arkiverer, man fjerner sporet til den sag, for nu må det ikke have nogen andre til at skrive om det. Ja, men så var der mange, sådan var der mange, der var også en anden anekdote. Det var en af mine mange venner, var en amerikaner, der hed Greenleaf. Og han var oppe hos den arkiverdame, som var chef for Inkvisitionen. Der er en hel afdeling for Inkvisitionen. Og så sagde han,
Ja, så kom talen, ja, han kendte godt Gustav Henningsen. Nå, jamen han er ret farlig, den mand, sagde hun så. Og fra den dag, så blev jeg kaldt den, El Danés Peligroso, den farlige dansker. Men det var ikke helt, hun havde altså, hun vidste ikke helt, hvad det var, hun syntes, hvorfor jeg var farlig, men jeg havde i hvert fald næsten bedre kendskab til hendes arkiv end hende selv. Og det var jo farligt i sig selv. Og så havde jeg også, dengang havde, men det skal jeg fortælle lidt om, man havde nogle utrolig frie forhold i det arkiv. Kan vi gå over nå til at jeg spørger dig, stiller dig nogle spørgsmål? Ja, lad mig lige gøre det færdigt. Okay. Man havde, jeg fik sørme lov til at låne det originale katalog til Simancas samling, som den var opbygget der, mens den var der. Og det gjorde mig i stand til, at jeg lidt efter ikke fik skrevet den af. Og jeg havde den liggende på mit bord, og jeg havde deltaget næsten en hel hylde med ting, som jeg fik reserveret fra den ene dag til den anden. Så kunne jeg altså bruge Simancas, og det var meget besværligt arbejde, for det. De havde bare sat de nye signaturer ned i sådan en rubrik i midten af siden, og så skulle man altså lede derned hver gang man skulle have, hvad den aktuelle signatur var. Og det fik jeg så rettet ud, sådan, så man fik en ordentlig. Men det er altså mig, der har det bedre katalog til samlingen, end de selv har den dag i dag. Ja, jeg kom bort fra Inquisitionssymposiet, som blev holdt i 1978 hos Skjoldenæsholm, og hvor vi brugte en model, som jeg havde faktisk lært af min gamle græsklærer Henrik Hårlev. Det bestod i, at det var, at et symposium skulle være mundtligt, og deltagerne, hvor der var flere, der var inviteret uden at have paper, de der havde paper, skulle sammenfatte deres paper i en 20 minutter snak, og så var der debat i en halv time. Og det skal jeg love for, det gav noget. Og vi havde Carlo Ginzburg, og vi havde altså alle de internationale kendte, de var næsten med alle sammen. For dem havde jeg lært at kende i de år, jeg arbejdede der i Madrid. Og ja, så fik jeg en af deltagerne, det var John Tedeschi, som var en meget, meget respekteret specialist i den romerske inkvisition, og han tilbød, eller han og jeg blev enige om, at han ville hjælpe mig med at udgive det. Og så fik vi det udgivet ved et amerikansk universitet, og den bog fik også en meget fin stribe anmeldelser. Og en af anmeldelserne var fra Alan McFarlane, som var meget begejstret for al den viden, man fik om Inkvisitionsarkivets opbygning. Så han sagde, at den her bog, den vil også være aktuel om 25 år. Og det tror jeg nok er rigtigt. Jeg har lyst til at gå lidt tilbage til noget, du sa. Nu snakket lidt om tidligere, om finansieringen av registreringen av Relaciones de Casas. Ja. Kan du snakke lidt om det? Jo, altså da jeg søgte om de der 8 måneder, så søgte jeg også om penge til en assistent. Og det fik jeg også. Og så fik jeg, da jeg kom hjem, så søgte jeg et par gange rådet. Og jeg tror også, jeg fik først penge fra rådet til at holde Jaime i gang nede i Madrid, og jeg fik bagefter folkemindesamlingen til at støtte det. Men de sidste år, inden at vi havde Jaime og jeg, vi præsenterede projektet på Skjoldenæsholm symposiet, der kørte han det på sin der gjorde han det som frivillig indsats. Men vi nåede op til at have 44.000 sager fra hele det spanske imperium, og indenfor, altså der omfattede alle de der
9 grupper plus Varia-gruppen med alle de homoseksuelle og Så hvor mange år jobbet dere totalt? Hvor mange år jobbet dere totalt med registrering? Jamen, det gik i stå, de gik stå der i 78, hvor nu kunne, der havde de 44.000 år. Men hvor mange år jobbet dere i arkivet? Hvor mange år? Du var bare 8 måneder? Nej, men det er jo, jeg taler om, jeg var de 8 måneder der, til at starte arkivet. Og så kom jeg ned på lange ophold, hvor jeg boede i Residencia de Estudiantes, det er jo meget som hvor sådan hedder der hvor Lorca også holdt til i sin tid. Det var en meget fint miljø, og jeg andre gange boede jeg ude på Casa de Velázquez. Så jeg var lange perioder i Madrid, flere måneder. Så du fik da penge i flere omganger med søknader? Ja, men det var sådan, jeg fik også penge til at lave fotokopier af de der relationer til causas, for jeg samlede alle dem i gruppen Superstitiosos, dem lavede jeg fotokopi af, altså Xerox-kopier, og de står altså herinde ved siden af og fylder et helt fag. Men hvis jeg kan få lov til at tage en gang til, altså, du fik finansiering først 8 måneder, ja, og deretter rejste du tilbage til København. Ja. Jaime Contreras blev igen i Madrid, men fortsatte at arbejde for dig. Ja, og så kom jeg ned og arbejdede med ham en gang imellem, og jeg havde også, jeg kan ikke huske helt, jeg tror også, jeg rejste, jeg fik for penge fra Forskningsrådet og fra noget, der hedder Olrik-fonden, og så der havde jeg havde altid god finansiering, og det satte ikke nogen penge til selv. Men til slut så måtte han likvæl jobbe for... Nå, jamen han lavede det sidste frivilligt, men han fik jo også, jeg hjalp ham med hans disputat, som blev, jeg gav ham hele Galicia-materialet, og så skrev han disputat som det, så han fik sådan set betaling på sin måde også. Det kunne være interessant at høre lidt mere om valg af registreringsmetode. Altså det at registrere hver relation til causas på et lite kort er jo ikke et selvsagt valg. Jamen det kunne vi jo, fordi den der base i sin oprindelse de der relationer var i virkeligheden et fantastisk godt udgangspunkt, fordi det var ikke bare, der stod ikke, vi valgte, at vi i første omgang ville se bort fra alt det personalhistoriske, bortset fra en enkelt ting, som jeg kommer tilbage til. Og så kunne man jo faktisk tage sådan en relation på 50 sager fra det og det år, og de var nummereret fra nummer 1 til 50 eller 49-50, og så kunne man altså der lige skrive et tal. Altså nu er vi kommet til side nummer 17. Det var en lutheraner. Så havde vi lige en kode for, hvilken straf han havde fået, og et hak, det betyder, at han bare havde fået en bodstraf, og et kors, det betyder, at han var blevet rekoncilieret. Han blev genoptaget i kirken efter at have været, og hvis der kom et minus over, så var han blevet brændt. Og et dobbelt kors, det betyder, at han var rekoncilieret in absentia. Det ved jeg ikke, om man kunne. Men altså, et dobbelt tegn kunne betyde, at det var, mens han var død, eller en absentia på anden måde. Og der var mange af de der sager der, da man lige kom ind i det, hvad kom der ud af det projekt i første omgang? Jo, der kom for det første det ud af det, at vi nu kunne vise, at inkvisitionen ikke havde været så bloddråbende, som den første historiker, Juan Antonio Llorente, havde kalkuleret sig til
at der havde været i vores periode 1540 til 1600, nej, til 1700, der havde der været over 12.000 bål, der var blevet brændt levende på bålet. Det det måtte vi kraftigt korrigere. Der var kun lidt over 800, og det var ikke bare hekse, som vi kan sammenligne med. I Danmark brændte vi omkring 1000 hekse, men det her, det var alle mulige former for kætteri, og heksene var det var meget få hekse i virkeligheden. Og efter Salazars indsats, så blev der ikke brændt en eneste heks i det store spanske imperium fra efter 1614. Det var den ene ting. Den anden ting var, at man havde hidtil troet, at det vigtigste for inkvisitionen, det var moriskerne og jøderne og protestanterne, og nej, det vigtigste, den største gruppe, det var gode, gamle kristne for kætterske bemærkninger. Og det kunne være lige fra, at man sagde, at det var ingen synd at gå til prostitueret, bare man betalte for det. Det var jo det 6. bud, man sagde imod der. Eller hvad hedder det, propositionen, det var også eder. Jeg skider på Jomfru Maria. Ja, du er rigtig klog, det kom man til. Og man kom ind, og i sagen, bare for et eksempel, man kom ind, og man var anholdt, og man fik ikke at vide, hvad man var anholdt for, men nu, når man sad der i sin celle, så kunne man tænke over, hvad man havde begået, og så ville det jo være godt, hvis man havde fortalt alle, for inden inkvisitionen skulle komme og fortælle en det der. Og de havde så i mellemtiden fået forhørt sig fra det vidne, som de havde så fået fat i alle de andre, der var til stede og kunne sige, kunne gentage, hvad han havde sagt. Så var det ene eller andet, og den diskussion, man kan få refereret, den diskussion, der var mellem de forskellige, der var til stede, det er alle tiders etnologiske eller antropologiske materiale, vi får der. Men det fik vi altså stået fast, at den største gruppe, allerstørste gruppe, meget større end af nogle af de andre, det var den for heretiske propositiones hereticas. Du mener altså at kildenes strukturerte natur i relasjon til Causas liksom ga registreringen seg selv? Ja. Men dere gjorde jo likevel et valg i forhold til hvordan dere kategoriserte med disse 10 gruppene som dere valgte. Hva var de basert på? Det var baseret på ja, altså det var faktisk baseret på, at de skulle være anvendelighed. Og hvis du har 50 forskellige, du kan godt lave 50 forskellige grupper, så er det ikke til at administrere, men du kan holde de der 10, de der 9 i hovedet, og hvis det ikke er nogen af dem, så er det et varier. Men også med hensyn til, hvis du tager lutheraner, ja, der vil lade vi alle mulige alle former for protestantisme ind i en der. Og det får ikke at tale om de overtroiske, som var også et gevaldigt galleri af mange forskellige. Den der mod den hellige inkvisition. Men det støttes af, at rapporterne jo mange gange var opstillet i forskellige kapitler, og de falder mange gange sammen med de grupper, vi har. Så det var faktisk, ja, det var en morsom ting. Det var nogle stykker, eller det var en gang imellem, at vi kom ud for en relation til Causas, som var uden numre. Og der fik jeg gennemført, at vi fik lov til at nummerere, Jaime fik lov til med en blyant at nummerere dem, sådan så de var ligesom de andre. Så arkivet gav tilladelse? Ja, det var helt utænkeligt i dag. Ja. Kan du sige lidt mere om, hvordan det var at arbejde i arkivet den gangen? Det var utrolig hyggeligt
Og der var ikke ret meget, der var ikke så meget kontrol som i dag. I dag kan du ikke engang komme ind med et blad, eller jeg kunne komme ind med jeg tror min skrivemaskine eller min computer og sidde med den, og det tror jeg for godt man kan nu. Men jeg kunne også tage mine noter med, og jeg kunne have flere sager sammen op. Altså man kombinerer, for der er en masse af over 1000 sager, der er folianter, der er indbundet, og dem blader man så rundt i, og så skal man have så er der andre, som ligger i kapsler, hvor man har læg, som man skal fylde ud. Det kan godt være, at man skal sammenligne noget af i en bog med noget i en kapsel, så er det rart at kunne have en hylde over hos dem, altså arkivarerne, og så gå hen og hente det, man skal bruge. Men vi har da siddet med bordet fyldt af alle mulige, og jeg har på den ene side, og på den anden side af bordet, og det var ikke nogen problemer. Det er i højeste grad. I dag er det næsten umuligt at arbejde. I dag så er jo Relaciones de Casas liksom kanskje ryggraden i vår forståelse av inkvisisjonen. Men hvor kjent var det som kildetype før du begynte ditt arbeid? De var ikke særlig kendte. Den almindeligste måde at skrive om inkvisitionen, det var, at man gik ind og fandt en proces, og så skrev man en historie på den. Det gjorde Carlo Baroja, og det gjorde mange andre. De skriver om nogle processer, og de var ikke vant til at kigge i korrespondancen, og der kunne altså være, jeg forestiller, der kunne være op til 50 eller 40 eller 50 bind, der dækker en periode fra begyndelsen af 1500-tallet til begyndelsen af 1900-tallet. Altså det var så fantastisk, hvad man kunne finde i de der. Og så havde man svaret i nogle andre protokoller. Den række fra for eksempel Santiagos korrespondance med rådet, der har vi sådan en anden, der i begyndelsen var det med breve til Castillas tribunal, og man kunne altså finde den der ping-pong, og der var utrolig mange spændende. Og jeg har da for nylig fundet en helt fantastisk sag, som er helt ukendt. Det er de galiciske hekse. Ved du, hvor de holdt sabbat henne? El Arenal de Sevilla. Og det er utroligt, fordi det var et andet resultat af min forskning. Det var heksetroens geografi i Spanien, og det viste sig, at det var kun i den nordlige halvdel af Spanien, at man havde, og det gælder for det også Portugal, det er kun nord for en linje mellem Valencia og Lissabon. Jeg kan ikke helt huske, hvor den går, men altså der er syd for den der nede i Andalusia og så videre, der kender man slet ikke til hekse. Der har man sort magi, lange baner og onde øjne, men altså rigtig heksespand, det findes ikke. Det er et nordligt fænomen, og hvordan det har vi alle sammen. Du har jo også forsøgt at prøve at skrive en helt disputat om netop 2 tribunaler, hvor det ene er heksetroende, og det andet, det er slet ikke kender noget til det. Fik du nogle store overraskelser i arbejdet med Relaciones de Casas? Ja, den første overraskelse, det var jo så få, der var brændt. Det var jo en af de store, og den anden overraskelse, det var, hvor fine de efterhånden blev. Altså i 1500-tallet er der ikke meget sjov, meget kød på dem, men i 1600-tallet, der begynder de at blive så detaljerede beskrivelser af ritualer med alle mulige, som jeg har lige skrevet en artikel om, på grundlag af Relaciones de Casas fra Llerena, hvor der netop ikke er, der er næsten ingen, der er 2 eller 3 hekseprocesser, og det er det hele, men der er nogle fantastiske beskrivelser af ritualer, som for eksempel for at besværge en person til en elsker, eller til at komme
komme tilbage, og der er noget med, at man skal stå nøgen med udslaget hår og have forskellige rekvisitter og have et stort en kar med vand, jeg kan ikke huske, men altså alle de der, og så skal der siges nogle ord, og så besværer man vedkommende. Så spurgte inkvisitoren, og kom han så? Nej, det gjorde han altså. Det viser sig en fuldstændig antropologisk holdning til det. Alt det, de fortæller, det skal selvfølgelig beskrives, men han tror da ikke på noget af det. Og det var faktisk den største opdagelse, det var den glæde, der var ved at arbejde med det materiale. Det var næsten, man kunne sige, objektivt. I hvert fald, det var en antropologisk metode, som altså nogle rapporter om alle mulige former for ritualer. Jeg nævnte før, at nogle af de galiciske trylleformler var optegnet på gallego. Det var også i sig selv spændende. Andre overraskelser i arbejdet med relasjonsforståelse? Nu er det, man vender sig til overraskelse, som man ikke er. Men den første overraskelse, jeg havde, det var, at i hele det der materiale fra Galicia, der var det ikke den eneste heks, der var blevet brændt af inkvisitionen. Der var heksebrændinger af værtsligdommer, som havde brændt nogle stykker. Hvis du skulle gjort denne registreringen af Relations til Casas på nytt, hvad ville du gjort anderledes? Jo, jeg ville have sørget for at have en gruppe for seksuelle forbrydelser. Men jeg vil ikke dele dem op i bestialitet og homoseksualitet. Jeg vil bare have dem alle sammen der. Efter den opfattelse af, og det er et gammelt princip, at man skal have så få grupper som muligt, når det skal fungere. Jeg tror ikke, jeg vil... Er der andet, jeg vil have? Nej, jeg delte min store tilfredshed, og nu skal vi lige fortælle, at det ved de, der hører det, men altså nu kom du ned for 20 år siden og tog faktisk hjælpe mig med at få det projekt videre med at skrive alle de oplysninger fra kortene ind på en database. Og lad mig lige sige en ting, der var en undtagelse til, at vi ikke interesserede os for personnavne og lokaliteter og andre detaljer. Og det var altså på bagsiden af kartotekskortene, der kom der alt hvad der var plads til af oplysninger om de overtroiske, om det var kloge koner eller hekse eller lærte magikere og så videre. Der kunne man så på grundlag af det materiale kunne jeg vise, hvordan man på Sardinien der kan man sige, det var mændene, der havde de lærte traditioner, og det var kvinderne, der havde de mundtlige traditioner. Det var der et fast. Der var ingen kvinder, der havde en Cyprianus eller det, der svarer til en. Der var ingen mænd, der var ikke ret mange mænd i hvert fald, der brugte mundtlige trylleformler. Og jeg kom jo hele det spanske imperium igennem på det. Jeg har skrevet en afhandling, der hedder den sorte evangelisation af Sydamerika, om alle de kloge koner og magikere, som fortsatte nede i Sydamerika og i Mexico, og blandt andet også tog lokale traditioner ind i deres repertoire. Og det allermest spændende var faktisk, at man kunne sige, at heksetro som sådan var faktisk ukendt i Amerika, før de fik den over. Og der er områder, jeg tror, at hele det sydlige distrikt for Peru, der erindrer jeg ikke at have fundet nogen egentlige heksesager.
Hvorimod der var en stor epidemi på Cuba, og der var nogle enkelte sager i Mexico. Det kunne jeg alt sammen. En anden ting, der var helt fantastisk, det var nok den mest spændende ting, det var, at jeg på de sicilianske relations til Causas kunne se, at der havde man ikke hekse. For der havde man et helt andet system. Der havde man noget, man kaldte donas de fuera i spansk oversættelse. Det kørte jo alt sammen på spansk. Og det var kvinder. Ja, det kunne faktisk betyde to ting. Det kunne betyde en fe, og betyde en, der havde for kontakt med feerne. Det roder de lidt rundt i. Men det faktum er, at i stedet for at tage til heksesabbat med alle de skrækkelige ting, der foregik der, så tog de sicilianske hekse i gåseøjne, de der donas de fuera, de tog til heksesabbat med feerne, og de havde nogle fantastiske oplevelser. De fik dejlig mad og skøn sex, og jeg ved ikke, at det er fuldstændig sabbaten med omvendt foretegn, men positiv i modsætning til negativ. Det har jeg skrevet om flere gange, og det har jeg. Og selv Carlo Ginzburg var meget optaget af det. Det skal der noget til. Ja, den sidste, jeg kan nævne, det er, at jeg også skrev en om danskerne og den spanske inkvisition, om de mennesker, som protestanter eller som andre kom i inkvisitionen før, og også, hvor vi sådan der får vi også noget at vide om hemmelige katolske menigheder i Bergen, og jamen, der er ikke grænser for, fordi når en proces er rigtig god, så indledes den jo med en biografi af den ansatte, den anholdte. Og det kan og så hvis du får sådan noget fra alle mulige forskellige hjørner af Europa og de tilgrænsende områder, så får du virkelig nogle. Der er mange, der er en fransk forsker, jeg kan ikke huske, hvad han hed, der har sagt, at vi har intet på linje med, der er ingen institution, som har efterladt sig et så rigt materiale som inkvisitionen. Og vi har jo inkvisitionen både i Spanien, hvor de fleste tribunalsarkiver er gået tabt. Portugal, hvor vi har alle tribunalernes arkiver, undtagen det for over i Indien i Goa bevaret, og så har vi den romerske, som også har adskillige flere i 10.000-vis af sager bevaret. Hvorfor registrerte du ikke Relaciones de Visitas? Fordi de på mange måder kommer til at gentage det vi senere får. Det foregår med, at man på en visitatsrejse, der bliver folk opfordret til at melde alt, hvad de har set eller hørt, eller selv har på fornemmelsen, på samvittigheden. Og så bliver der lavet en rapport, og nogle af de mennesker, som man har en rapport om, og vidner om, altså de kætterske aktiviteter og så videre, dem bliver der så lavet proces mod. Det vil sige, at du får faktisk en dobbelt registrering, og det kan være svært at holde dem ud af. Jeg har for nylig fundet, og skal måske skrive om en lang proces med meget detaljerede beskrivelser af hver af de omtalte på visitaten, men der skal man altså hen og se, hvor mange af dem, der så blev lavet proces mod før. Men det er absolut, hvis der er rådskud til det, er det værd at få lavet en lignende med Relaciones de Visitas. Og så, så vil man jo til den tid kunne se, de røg videre til. Men det var altså, argumentet, det var, at vi vil ikke have dobbeltregistrering, og vi vil have det samme materiale. Og det gik også på, at inkvisitionen i den sene periode op mod slutningen af 1700-tallet begyndte at lave relationen de causas pendientes, altså foreløbige
Altså det vil sige, at du får den samme person registreret 5 gange inden det, og måske kommer der ikke engang en relation, det causas altså færdig, hvad hedder det, det har et udtryk for det også. Et av inkvisisjonens prinsipper var hemmelighet. Ja, det var en hemmelighed, der kan sammenlignes med skriftemålets hemmelighed. Men den anklagede fik ikke navnet på nogle af vidnerne. Man fik vidnesudsagnene læst op, og så måtte man altså ud fra teksten gætte sig til nogle gange, og det er ham, og det er ham, og så videre, men man får ikke et navn. Og så kommer det andet, det tredje, det der, at man var forpligtet til ikke at fortælle noget om sin proces, når man var. Det eneste, der kom ud, det var altså det, der blev læst op på autodaféen. Det var det eneste, der kom ud. Hvad vil du sige om autodaféen? Autodaféen, ja, det var altså en domsafsigelse med en række propagandafænomener. Altså man laver de anklagede er klædt ud, sådan som man kan se på lang afstand, og hvis der er nogen, der skal brændes, så har de en høj hat på, altså sådan en spidshat, hvor der er tegnet djævle og alt muligt på, og hvis de skal rekonciliere, så har de en anden dragt, og hvis de bare skal have en bådstrap eller noget lignende, så er det en tredje dragt. Så alene på optoget, hvor man så hver delinkvent ledsages af en inkvisitionsbroder, og der var også et helt broderskab af inkvisitionsvenner og familiarer, og så hvad de nu hed. Men det var, og så selve hvad hedder det, autodaféen, der læste man så alle altså detaljerede beskrivelser af, hvad der var kommet ud af hver enkelt sag. Og det tog altså, vi har sager, der fylder 30 håndskrevne sider, der taget over en halv time eller en time at læse. Bare en enkelt Maria de Sosaya, en af de store hekse fra autodaféen i Logroño. Hun blev, som en undtagelse, hun blev dømt til bålet, fordi hun altså ikke bare, man kunne ikke tage, at hun havde værvet så mange nye hekse til heksesekten. Nu kan jeg ikke huske, om hun var så heldig at dø, inden hun blev brændt, men i hvert fald blev hun dømt til bålet. Hvordan ser du på inkvisisjonens funktion i det spanske samfundet? Jamen, den blev jo sikkert brugt af mange til at ramme deres fjender med og sådan noget. Men altså, jeg vil sige, at den på mange måder var en utrolig retlinje. Altså, der var en meget skarp selvjustits. Der kom med mellemrum, så kom der en fremmed inkvisitor på besøg og var ved tribunalet i måske et helt år, hvor han gennemgik alle deres arkiver. Han kom ned og snakkede med fangerne. Han hørte til alt byslageren om hvem der havde konkubiner og hvem der tog imod hvem der var korrupte og så videre. Og jamen det var sådan utroligt, hvad der kom. Og så blev det alt sammen redigeret op i en liste af anklager. Det skulle den pågældende inkvisitor så svare på. Det synes jeg var da helt fint.